Her er Jensen. Jensen kigger på kød i et supermarked. Undskyld her. Ved du, om det her det er noget godt kød? Hvad? Hvem der sagde noget? Det var bare en eller anden gul idiot med en festskinke. Jeg kommer med medisternen nu. De andre kunder er da ikke mit problem, Johnny. Hvad sagde hun så? Nej, når Jensen først har taget sin mobiltelefon, så er de andre kunder i supermarkedet ikke hans problem. Her er Jensen. Jeg snyder lige foran en eller anden stor gul idiot. Han taler stadig i mobiltelefon, selvom han står i kø i et supermarked. Jeg er lige snydt foran i køen, Johnny, fordi kassedamen er så langsom. Hun er nok langsommere end nogen, der er født ude langsomt. Så bliver det 5 kroner. Er det rigtigt? Tillykke! Du er kunde nummer 1000. Du har vundet 100.000 danske kroner. Pokkers også. Men jeg har jo selv bragt mig i den dumme situation, der gjorde, at jeg kan glippe alle de mange penge. Heldigvis er det lang tid siden nu. For klog af skade er Jensen i dag en meget høfligere og i øvrigt også en meget gladere mand.